Well, we're back again and we're going to Retro Console Market. Now, last year was an amazing experience and I got to talk to so many great people there. But last year, I weren't prepared. So this year, I made a complete list of things I need for my collection and I even brought a bag to fill up. Now, my brother says that he's not gonna buy anything this year, but we'll see if he can resist the temptation of not buying anything there. So stay tuned. Now the place we're going to is so far away and me and my brother live far apart, so we decided to meet halfway. But we had to do this early in the morning and my brother wasn't happy about that, which I understand. This is way too early in the morning for me. I arrived at a train station called Kalin, where I will meet my brother. Now I just have to find him. Oh, it's my brother! Brother! On the road again! Now we took a break at the gas station and we noticed that someone needed help with some power, so we lent him some. And then finally, we arrived. Kunne godt parkere der, men en eller anden idiot fylder fandme hele lort. For en gang skulle jeg være tidlig på den. And this is one of the reasons why I wanted to come early, to experience this. We also got to speak with some of the people who were in the line, and some even recognized me. We even get a lottery ticket if we are one of the 200 people who got there first. Stop on it again! We have no shame, do we? No. Because we came early, we were able to be one of the 200 who got a lottery ticket. That's okay. Yeah. Lad os se, om vi vinder. Ja. Øl. Så er vi tilbage igen. Right now, there are not a lot of people here, but don't worry, they will come. Now, excuse me, I have to go treasure hunting. Jeg har faktisk ikke set den her. Jeg har set den på nettet, men jeg har ikke set den. Det lyder faktisk meget godt, det der. Ja, ja, den skal være bestilt frem der. Og det er 800 kroner? Ja, jeg er begyndt. 30 spil. Ja. Nå, det er bare VHS, den her. Nej, det er fordi, den har været udlejning. Det er ikke VHS. Nå, ja. Ja. Det har jeg sgu godt nok ikke set før. Noget siger mig, at du er en PlayStation-fan her. Det er det, vi har mest af. Ja. Er du okay, jeg filmer det? Ja, det er det endelig. Okay. Hvad du tager for den der? Jeg tager 795 for den. Okay. Som sagt, jeg skal lige tjekke rundt omkring. Even if I do have a list with me, there are still many things that I don't know what I'm looking for. But I'll know it when I see it. Hvad tager I for den her? 800 kroner. Ja, den har dog den klassiske fejl med batteriet. Der, og pludselig har også kassen. Den har kassen, den har også en original kvittering fra ham, ja, der købte den i sin tid. Men jeg har ikke 500. Jeg har ikke 500. Ja. Der er faktisk rigtig mange af dem rundt omkring. Ja, og der var noget, der skal laves i den. Så hvad skal der laves? Batteriet, der er ligget inde i. Nå, okay, så vi skal have fjernet lidt syre. Batteriet, ja. Det vi lavede sidste år med... Ja, sikkert, jeg tester alt det der. Ja, det er nok. Jeg har nok været fyrt. 800, så kan vi jo gå rundt og kigge på det, så kan vi jo... Vi kan tænke over det. Ja, vi tænker over det. Jeg tror nok, at jeg skrev ikke til dig på YouTube. Er det ikke dig? Jo, det er mig. Ja, prøv ikke. Ja, hej. Jeg skal nok komme et par gange og kigge lidt. Ja, ja. Ja, jeg har skrevet til Brian over for Retro Bros, så dem skal jeg snakke med senere. Ja, ja. Ja, det er kobber, der er stykket, det er for det til 10'er. Ja, det sker med tiden. Ja, men det er jo ikke. Jeg er lidt på den. Jeg har fundet en Commodore 120D.
10 af stykker. Ja. The Famicom. Det er gode papir. Ja. Kina. Ja, jeg er ligeglad. Jeg skal ikke snakke med den. Det er jo så med papirstik og ikke USB eller... Masser af manualer der. Ja, det er nok. Ja. Jamen, jeg skal have købt manualer, så sådan noget andet. Det der med, hvor de der programmer sidder i, så jeg kan sidde og skrive på... Ja, det, jeg har nogen. Ja. Men det kan vi kigge på. Vi skal have en dansk version, ikke? Inden skal lede efter den værste mus eller den bedste mus. Ja, den værste, så hvad du write det? It is great to see that people are playing the video games here and enjoying them. Now I buy a lot of stuff from this guy here. I can always count on that everything works. Jeg har faktisk spørgsmål. Hvad tager du for den der? 800. 800? Det er en af dem, der mangler til min samling der. Ja, det. Ja. Ja, det er den der. Ja. Jeg skal bare lige rundt og kigge rundt over det her, så kan jeg se, hvad jeg har tilbage af pengene. Det er faktisk det, lidt efter. Hvad tager du for den her? 53. Nej. 56. 50'er? Er det en blå vis til 2.500 kroner? Ja. Jeg vil godt lige genkende det. Ja, der røg 3 sidste år inden for en tid. Er det også din Amiga 500? Ja, men det er ikke bare en Amiga 500. Harddisk med en masse spil i. Der er HDMI-udgang. Der er HDMI-udgang? Ja, der er HDMI, ja. Så jeg tager 2700, og jeg har ikke engang kunne bygge dem for det. 2700, ja. Så jeg ved godt, det er mange penge, men med de penge, der er smidt i den, så... Ja, altså, det kan betale, så skal man ikke selv fumle med det, og... My brother found something that I might be interested in. Nå, ja. Nå, ja. Jeg fandt den. Hvad meget sagde du? Den står til 450, og den virker. Men den, du skal så bruge et specielt fjernsyn for, at den kan vise det, for der er kun den på to kanaler. Den skal bare gøres ren, den er meget beskidt. Den virker. Du må få lov til at se videoen. Der er et billede af at finde videoen, men... Ja, det er nok, ja. Hvad er vi køren? Det skal være diskettestation. Nej, det er ikke diskette. Ja, flop der. Ja. Men den er fin, det er den. Ja, det er ikke ofte. Det kræver også en... Spørgsmålet bare, hvad følger jeg dig med? For jeg har nødt til at have den koblet til TV. Der kan du låne min monitors, for eksempel. Nej, jeg skal ikke låne, jeg skal have mit eget, jo. Men den er også fin, den der. Ja, det er jo... Det var faktisk den første computer, jeg så porno på. Var det? Ja. Du skal bruge det med priserne. Ja, det er ikke det. Jeg tager den bare. Ja. På beløbet! Ærlig. Åh, den er fed, den her. Ja, hvorfor kører den så ikke? Hvad skal jeg bruge den til? Jeg er bare fed. Ja, ikke? Prøv lige at låne ind en bank med den der. Ja, der er sådan et Robocop over den. Dead or alive, you come with me. En hund? 75. Det er i orden. 75. Jeg betaler. Du vil... Okay, så kører vi det, ja. Det er også det, jeg leder efter, faktisk. Det var det, jeg indbygger med. Ja, det er det der GoTech. Ja, det er det, jeg prøver at have. Og jeg tænkte, at du skulle være på Mega 500 eller noget andet. Jamen, den er fin, den der. Der er også harddisk med spil. Og hvad tager du for den? 2500. 25? Ja. Altså, jeg har et liv, jeg vil ikke med dig. Og det var helt godt. Ja. Er det ikke dig, der er Fallout Lady? Jo, det var jeg. Spørg dit navn. Hvordan fandt du på det? You don't look like a lady, let's say that. That's true. Jeg har planer om at lave en video om det og forklare, hvorfor det hedder det. Der bliver en god forklaring på det. Yeah, okay. Det er sådan her, hej, jeg er en lady. Fordi man synes, det er sjovt at dele noget. Ja, det er ting, jeg bare kan med prøve og eksperimentere. Yeah. Og igen, det handler ikke kun om computer, det handler også om alting. Det var selv om planter og ting og sager. Okay, det må jeg ikke se endnu. Se, hvad jeg fandt. En rigtig lækkert ekstern drev til en computer. Jeg troede, det var en Amiga, men det er det så åbenbart ikke. 100 kroner, kan jeg se? Ja, det er en billig pris. Ja. Så jeg kan nok bruge den til et eller andet. Vi må se. Det må se. Ja. Du er også den foran. Jeg kan lige se. Hvad tager du for dem her? 15 for dem med logo og 10 for dem. Ups, sorry. Jeg tager i hvert fald 3. Ja. Det må være en special edition, det her. Nej, det er en
custom made. Nå, den er custom made, okay. Og det er bare for at stå Mega Man, så tænker jeg, åh, det må være en af de specielle lavede. Så tænker jeg det, der. Ja. Jeg vidste, jeg har glemt noget. Jeg skulle have taget mine, nogle af mine DVD'er med. Med nogle gamle Amiga 500 og sådan noget. Så er det jo tungt til at stå op. I buy a lot of stuff from these people here. They run a web store where they sell all sorts of retro stuff and even some new stuff. And they are always friendly to talk to. Nice one. I come across this cute little joystick here. Now, as you can see now, there are lots of people here. Now, I've been so busy by looking what's on the table. I noticed there were some VHS tapes down here in the box, and it turns out to be Captain N and Zelda, where I saw them on TV a long time ago. Now, I'm not out to get all of the Sega Master System games, just the ones I want for my collection. Det er spillet her? Nej, det er herovre ved Brian. Det er herovre ved Brian, okay. Hvad tager du for det her? Hvad står den til dig med? Hvor du den fandt ned i rodekassen, så den er billig. Er det 50 kroner eller sådan noget? Ja, du får den for en 50'er, hvad det er. Der er en del her, jeg skal kigge igennem, kan jeg se. Oh ja, ja. Meget velkommen, og vi kan godt lave en god bundlet pris, ja. hvis du samler nogle stykker. 40 kroner, det er fedt, ja. Det er fedt, ja. Ja. Der er mange af de der, som det er jo genudgivelser fra... Men den der skal jeg i hvert fald have. Ja. Og hvad er det for en, du har fundet? Du må gerne, holde den, det er godt. Try the merchandise. Den kiggede jeg også på, den er defekt også, men det er så heller ikke det, jeg lige ruder så meget med. Det, jeg tæpper mig mest, det er fjernsynet ikke til selv. Ja. Det skubber mig meget. Jeg har ikke plads i benet. Men, kom nu. Jeg har ikke lige stillet op med det, fordi jeg spiller midi på den her. Og så bruger sidetippen til dem som lyd. Og så kan jeg tweet lyden med dig. Ja, det kan den her jo også. Det er net. Hvad koster fjernsynet? 87. Kroner? 40 kroner, så er den din. Så du fortæller mig, at du vil betale mig for at komme af med det? Ja, det kan vi godt sige. Ja, nu kan du bare køre det, så. Det er så sort ved, at jeg har egentlig power. Jo, men Monsen er med i prisen. Ja, det er faktisk billigere. Skal vi købe den? Du ved, du vil det. Du vil fortryde, når du kommer hjem. Gør det. Gør det. Skal han ikke gøre det? Han skal gøre det. Har du spil, du kan lave til mig? Yeah! Altså, joysticken er ikke med, at de kan kunne løse på siden af. Det er jo sådan, ja, ja, det har vi. Vi kan altså, jeg er ikke interesseret i skærmen. Det er jeg. Ja, det kunne jeg godt forestille mig, du er. Ja. Så jeg kan så købe den af dig for 400 kroner. Jeg synes, I skal købe den. Ja, jeg vil gerne lige tænke over det. Jeg skal have en bedre pris på den, så jeg har. Han kan godt høre mig. Kommer du med kroner? Jeg ved ikke, hvad jeg skal byde, fordi... Gå et andet sted. Jeg tror, du kan få den til 1500 andet sted. Ja, helt sikkert. Jeg har allerede købt alt for meget. Så må du tage lån i banken igen. Det her, det er jo ikke køb, det er jo investeret. Det er det, ja. I hvert fald, hvis kronen spørger. Indtil vores generation er uddød. Så er der ingen, der gider at købe det. Kan vi se 15? Ja, så skal du ikke bære den hjem. 16? Det lyder meget rigtigt. Så er det... Ja, men... 1750. Okay, det er der. Og ved, kommer figurerne med? Nej, det er jo vildt. Åh, man er klar over det, man. De spiller hardt, de har ikke tid. Men held og lykke, man. Det er en fed maskine. Jamen, det er det også. Jamen, jeg har kigget efter den længe, faktisk. Hvad sagde jeg? 125. Hvad siger du? 125. Den tager jeg. Yes. Det er sikkert, det er. Star Trek.
Hvad tager du for den her? Prøv at komme med et bud. 450? Det er for meget. Er det for meget? 300? Nice. Hvad sagde den? Kom du af med? Ja. Thumbs up. Men jeg fik ikke 3.000. Nej. Kan vi kun give... Hvad fik du nu? 300. Det er friskende. Ja. Hvad tager du for den her? Hvad koster den her, Mads? Det er billigt, for jeg ved ikke, om du virker. 50'er. Altså, det kører jeg også. Næste pris. Lidt action kort. Hvad tager du for den? Hvad siger du? 800. 800? Ah, mit punkt siger ekste. Det siger ikke så meget. Er det en udmærket pris? Du kan nemt sælge den. Ja, 1000 kroner kan du sælge. Sange. When I came to this table here, I noticed there was an Amiga 500 computer behind the TV. Er den til salg? Ja. Ej, det var, jeg spørger bare, fordi jeg leder efter en Amiga måske, og så nogle gange kan jeg være heldig med en god pris. Og... Men kom med både. Jamen, jeg har set de forskellige priser og sådan noget der, og nogen vil have alt for mange penge for det, og nogen vil gerne have en okay pris til 3.000 og sådan noget der. Nej, det er vi sådan, det går. Men 1.200, det vil nok være smertegang. 1.200 for det her? Ja. Du vil sælge den her for 1.200? Ja. Det tror jeg bare kan leve med. Det er i hvert fald en okay pris, det ved jeg. Okay, så tryk bare der, og så går den over til den, og så tryk knappen. Den... Jeg tager den. Jamen, jeg har en Amiga 1200 og en 600. Ah, okay. Blandt andet. 600 er åbning af vejret ramme, og så en 020. Nå, så går det. Okay, på den måde. Ja, ja. I regret that I didn't buy this. Ja, jeg kigger bare. Men vi har aldrig været med at finde sådan en rodekasse. Ja. I remember the first time I saw Wing Commander on a special TV program where they were talking about video games, especially when this thing was full video motion in the game. At the time, that was amazing to see. Den der mærkelige. Ja, det er det. Jeg kan godt kende dig. Hvad siger den her? Hvad leder du efter? Hvad har du på listen? Kender jeg ikke det her. Kunne jeg filme tidligere? Ja, så var der mere. Ja. Movietrollerne. Det er et stykke at kigge på. Det er sjovt, ikke? Ja. Igen. Det var dig, der købte min totalt smadrede Sega Master System. Ja, ja. Jeg så din video. Min ja. Drenge var sådan helt, hvad er du med i en YouTube-video? Ja, jeg sidder lige der. Men hvad hedder det? Men det jeg var ked af, det er, at der var nogle flere spil, jeg faktisk ikke havde min samle, og det er faktisk der, jeg opdagede. Så denne gang har jeg... Du har simpelthen en liste med. Okay. Så er der for det, men det gør det nemt. Det hedder også, at jeg skal blive med adfra, ja. Nej, men det er det, jeg tænkte, så kan jeg i stedet... 300, det er også det, jeg sælger. Den siger bare, at jeg ikke lige er det. Det er 3.500, ikke? Det er crazy. Ja, jeg bare spille for sig selv, jeg koster så mange penge. Den har så et par dings, den her. Ja, der er ordentligt på gang. Men ja, som sagt, så er det... Ah, Suit Sweet Larry! De ligger på... Super næste spil. Oh. Jeg har spillet i går, men vi kan aflevere det. Nej, det skal lige testes. Jeg skal lige lade med one last time. Ja, det er sådan en underbevidsthed, han vil faktisk ikke sælge. Ja, ja. En Robocop der. Er det en DS? Ja. Hvad tager vi den? En 20'er? Hvad? Og du skal køre mig hjem? Den ligger der. Tak for det. Gul 37 og 74. Om 2 minutter kan vi lodtrækningen. Vi er klar med første nummer. Det er grøn 26. Det er en kop fra Retrobus.
20. Ja, det er ikke også. Nej. There's a slim chance that we would ever win anything here. Boom, 74. Huh? Woo! I suppose I spoke too soon. Now the reason why we look so surprised is because we usually never win anything. Så har vi et gavekort ind til caféen på en burger, en lille pomfrit og en halv liter cola. Og det er gul 19. Gul 19. 37. Now the reason why I'm pointing the camera back again is because I noticed there was a famous streamer here. Det er grøn 9. Grøn 9. Så har vi et gavekort på 500 kroner til retroportalen.dk. 37. Gul. 37. 96. Ah. Vi har et kop mere fra RetroBoss. Det er grøn 12. Gul nummer 21. Så har vi et gavekort til BTS. Grøn nummer 77. Gavekort til BTS på 500 kroner. Den sidste kop fra retrokonsolmarkedet. Gul 78. Ja, det gør jeg. Gul 68. Ej, ja. Gul 68. Vi kan ikke lige vinde hver gang. Vi prøver lige at tage den en gang til. Vi har en kop. Grøn. 26. Vi tager lige sidste chance, inden vi trækker nye nummer. På en kop. Grøn 26. Grøn 26. Gavekort på gul 68. Og gavekort på gul 19. Vi tager nye numre nu. Vi starter med gavekort til caféen. Grøn 60. Vi tager et gavekort til retroportalen.dk. Det er en gul. Gul 76. Vi tager caféen gavekort sidste gang. Grøn 60. Og den her gang råber vi kun nummeret op én gang. Og så skal man råbe højt. Skrig! Gul 30! Da! Det er ikke dig. 5, 4, 3, 2, 1. Han er nok på vej! Det er tak alle sammen. Husk at støtte caféen. Hyg jer! Okay, jeg vil gerne rapportere min. Ja, det var faktisk meget sjovt. Ja, faktisk. Vi vandt noget. Ja. Vi vandt rigtig faktisk noget. Ja, for en gang skyld i vores liv. Ja, det var sgu meget sjovt. Nå, det var godt, tak. Ja. Den så jeg i Buffy the Vampire Slayer. Den de brugte, da de scannede en tryllebog. Og det er den, der var købt. Nej, tænk over det. Det var kun labels, du snakker om, at der så skulle laves, ikke? Nej, til historien, at der aldrig nogensinde nogen, der har peget en SX64 monitor med en spektrum. Så det første, er det første gang? Ja, nu skulle jeg have et lille billede på, og så var det her jo oplagt. Captain Haddock. Det er noget for far. Det er lige noget for far. Det er faktisk. Du har ikke råd til at købe mere.
en hel del dernede. Den der kender jeg. Nej, den der kender jeg. Ikke den her. De snudder sig. 70 kroner kommer der pik med. Sådan meget chocolate. Jeg fik min bog. Nå, den har jeg også hjemme. Åh, den er godt nok vin. Der er et spil, der er godt. Tre tasser, en ekspressoir. Okay. Tjek det her. Den har jeg set før. Prøv at se det her. Har du set det her før? Det har jeg ikke set, men det er også. Nej. Jeg tror, der er en, der fik en eller anden idé. Ja, jeg var ikke hurtig nok. De fleste af de gamle kontorer er røde. The PC Engine. Oh, Buffy! Skal du have den? Shh. Nå, no, ja. Right. No, it's for my sister. Hvorfor? Det spil, jeg vil have, det er det dyreste. Det er faktisk det. Det er 135. Gift, det var langsomt, det ja. Oh, nej, nej, det er jo sgu så, du får nok billede, jo. Nå, no, ja. Ej, jeg så bare skin, jeg synes, det var meget sjovt ud. Det er så godt. Hamle Bertha. Den starter fint op. Det bliver de tre her. Jeg ved ikke, om I laver rabat, når I sætter det her. Jeg skal prøve. Jeg skal se, hvad jeg kan gøre. Ja. Jeg giver dem til 230. For alle tre? Ja. Årets retro-konsolmarked. Det fedeste og sjoveste og skønneste sted i hele verden at være. En gang om året. Husk, I skal komme der, for det er fedt. Det er kun samlere, og det er ren kærlighed. Alle elsker hinanden. Alle elsker det, vi sælger. Alle elsker det, vi køber. Kom til årets retro-konsolmesse i Voldemort. Tak for tiden, Torben. Tak. 50 kroner? Den aftale. Den tager jeg. Now we had a small problem. We couldn't remember all the places where we bought stuff from. But eventually, we did find them. Er der sådan, du skal købe sig? Nej. Jeg skal... Det var sådan, jeg havde også. Der stod bare praktikskole ovenpå deroppe. Ja, jeg gennemfører lige. Now let's get some dinner. Yeah. It was great being back there again and seeing so much stuff there for sale. It was like being in a candy store. And there must have been about a dozen people there who recognized me. And about six people came up to me and said hi. And we even talked a little about all sorts of things. Now this is definitely a place you want to take your family to visit. But most importantly, relive your childhood from the 80s, the 90s, and the 2000s. You know what? Here's all the stuff that I bought at Retro Console Market. Now, I didn't expect to buy this much stuff at the place. I suppose I just have to live on pasta for the rest of the month. But the way I see it, by buying all this stuff here, I'm supporting my community. And all this stuff here is getting a new warm home to be in. You know what? Here's what my brother bought at the place. Now, getting there early in the morning just to get a lottery ticket and win one of the prizes? Worth it. So, will we be back again at 2025? Well, I guess we just have to wait a whole year. And if you do see me there, don't be shy and say hello to me. And remember, we're all in this together. So, thanks for watching. I should have bought that TV.